og velkommen til Nyhederne. I Danmark har vi et stort problem med overvægt og undervægtige, fordi at hver 10. dansker er overvægtige. Og de sidste 20 år er der blevet 100.000 flere overvægtige danskere. Overvægt medfører blandt andet 60 gange større risiko for diabetes og en hastig voksen trussel mod folkesundheden. Fedme er på vej til at udgøre en af de væsentligste sundhedsproblemer i verden. Undervægt. Undervægt kan blandt andet hos kvinder påvirke udskillelsen af kønshormoner og dermed føre til udvikling af osteoporose. Mange gætter på, at USA er landet med flest overvægtige mennesker. Men faktisk overgår Mexico med 1%. Nu vil vi stille om til Signe Thomsen og Line Blæshøj, som er lægespecialister og som vil fortælle noget mere om overvægt og undervægt. Tak for i aften.